Som det ses, søger Kari nu automatisk hen til mig, når rygsækken findes frem. Rygsækken gør flere gode ting end blot at fritage os for unødvendige tidlige oplevelser i snor. Hun lærer at blive håndteret og at stole på mig, når jeg håndterer hende. Super. Det er super, hvor du dygtig, pige. Kai! Ja, det er godt. Dygtig pige. Du er god. Hvad skal der, pige? Ja, hvor god. Hej. Dygtig pige. Hvad? Henne. Hvad sker der, pige? Ja, du er god til det. Hvor bliver du væk? Hvad bliver du væk, skatterpige? Henne. Hvor er du god, skatterpige? Blev du væk igen? Sådan. Nu går den der vej. Hvor er du henne? Kai! Ja, du gør du dygtig pige. Hvad? Skal du med? Ja, du er dygtig pige. Hvor er du god, skatterpige. Ja, du er godt. Er du med? Hvad? Er det bare her? Ja. I orden. Er det dygtig pige? Hey. Kan du se jer? Så lille pige. Dygtig. Det er godt. Kai. Haha, super. Dygtig pige, hvor du god. Super. Det var godt, skatterpige. Her da. Super! Ja, det er godt. Dygtig pige. Værsgo.
Dygtig, Skatterpige. Er det godt? Værsgo. Hvad er så Skatterpige? Nu med. Jeg tror, hun begynder at synes, det er lidt hårdt. Kai! Ja, super! Dygtig pige, se her. Se her. Det er dygtig. Kai! Hvor er du dygtig! Super! Værsgo. Turen i parken afslutter vi nu med at biltilvande. Det er sådan, at hun har fint kunne stå og spise i bilen, når det var, at vi bare startede den. Så nu prøver vi også at køre. Så det I ser her er, at jeg går sådan set og bakker her bag ved bilen, og så bagefter så kører min mand fremad, sådan at det er, at hun får vendt sig til, at bilen er i bevægelse, mens hun spiser. Nej, fint. Godt, lille pige. Var det god? Se her. Det er jo rigtig fedt at se, hvordan hun nu er begyndt at angribe træet noget mere. Ikke kun fra siderne af, hvor hun går klar mere på træet, men også at hun er begyndt sådan helt på egen hånd at hoppe op i træet. Så det synes jeg lige, vi skal tage og nyde lidt. I dag er vi gået hen på den lokale markedsplads, fordi det lokale blad ønskede at se byens hunde. Vi er så lige gået lidt på afstand nu her, fordi Kai ville rigtig gerne ud af tasken efterhånden og lige bevæge sig lidt rundt, og det må hun da gerne. Det er ikke fordi, der mødte super mange hunde op, men vi passer lige på hende alligevel. Der er ikke nogen grund til at få dårlige oplevelser lige nu. Hun har fint fulgt med op fra tasken af, og hun er blevet hilst på af forskellige mennesker, og hun har også noteret, at der er forskellige hunde, der har forsøgt at hilse på hende. Og lige nu, der ligger hun bare og nyder det. Og det er jo også dejligt, at når jeg så bare står stille lidt og laver ingenting, så lægger hun sig egentlig bare ved mine fødder. Lige nu træner vi ingenting. Det betyder, at jeg står egentlig bare stille og ikke så meget kontaktbar og foretager mig ikke noget. Vi er ude i et område, hun ikke har været i før. Der er højt græs, der er høj sol. Hun ligger egentlig bare og nyder min skygge. Og det gør, at hun har fået en fin ro. Selvfølgelig hopper hun lidt rundt en gang imellem. Hun er kun en hvalp. Men hun er ret god til det her med at lave ingenting. Det er god. Det er god, Skatterpige. Dygtig. Vi er kørt en tur til stranden. Og vi er så heldige, det er lavvand i dag. Uanset om det er lavvand eller højvand, så kan vi altid finde noget gåvand. Hej, skat. Det var dygtig. Sådan, var der god. Som I kan se, så har hun ingen problemer med vandet. Men selvom hun ikke har nogen problemer med det, så vil vi alligevel fortsætte med at vandtræne hende og tilvande hende.
Og det er af den simple grund, at hun til sidst ikke skal lægge mærke til, om hun egentlig er på land eller i vand, eller hvad hun er. Dygtig pige. Ja, du er godt. Hvor er du god? Skal der have mere? Hvor du er god, da. Så sætter man sig simpelthen i vandet. Ja, så satte man sig simpelthen i vandet. Hvor er du god, skatterpige. Og det er jo et rigtig godt tegn på, at hun egentlig bare er ligeglad, at hun egentlig sætter sig ned. Sådan der, det var så flot. Skal vi gå op i noget andet? For det under poterne. Når vi så er ude på turen, så er det rigtig, rigtig vigtigt med hvalpen, at man lige stopper op en gang imellem, sætter sig ned og bare er sammen med dem. De skal have tid til at være i det miljø, som man udsætter dem for. På den måde lærer de at føle sig trygge i det også. Er det god? Er det god? Hvad er det, lille pige? Prøv det. Prøv. Hvor er det rigtigt? Hvor er det god? Kai! Rigtigt. Sådan. Er du med? Er du med? Ja, det er godt. Sådan, var du god. Dygtig pige. Super. Dygtig, sådan. Er du med? Dygtig. Værsgo. Kai er i dag 10 uger gammel, og hun har fået 1 dl 3 gange om dagen den sidste uges tid. Hun ser rigtig fin ud. Der er bygget lidt på siderne igen siden sidst, men det er ikke meget. Det meste af det er egentlig bare hud og pels. Så jeg er opmærksom på hende, men for nu der fortsætter jeg på de 1 dl 3 gange om dagen. Den sidste uge her har hun haft en vægtøgning på 1,3 kilo. Så lidt mere end 1 kilo, men det lader til, at det er lige præcis sådan, som hun skal gøre det lige nu. Der er ikke nogen, der siger, at hvalpevækst er fuldstændig i lige linje. Det er noget, der varierer ligesom alt muligt andet levende. Så vi ser lige an, og så tænker jeg, at næste uge der er væksten måske lige knap så stor. De seneste dage har vi haft lidt træningspause. Vi har været rigtig meget ude på tur, og der har været noget ekstra burtilvænning, hvor dagligdagen har været sådan, at hun har været nødt til at få lukket lågen lidt, før hun var fuldstændig klar. Og det gør, at nu skal vi lige i gang igen. Hun har spurgt meget på det her på det sidste, så lad os se, hvordan det går i dag. Så lille pige, er du klar? Se ja. Starter lige med at fordele en hel masse. Som det kan ses, søger hun nu i hele træet, så derfor kaster jeg også godbiderne rundt i hele træet. Halen er kommet mere frem.
Hun er begyndt at generelt gå lidt mere på træet. Hun er blevet bedre til at fokusere på at finde godbiderne. Der er også fin gang i næsen. Søgesignal giver jeg heller ikke helt så ofte mere. Det er mere koblet på, når hun virkelig får søgt i dybden. Eller når jeg gerne vil have hende til at vise interesse for et område, fordi jeg ved, der ligger nogen. Jeg kaster løbende lidt flere godbidder ind i træet. Det gør jeg for, at der ikke er overvældende mange. Fordi nu har hun forstået, at hun skal søge træet, så behøver det ikke at være fuldstændig fyldt. Og hun er også blevet rigtig god til at finde dem, så de forsvinder faktisk også ret hurtigt. Se lige som hun går på. Det er dejligt. Og man kan høre næsegangen og hælene fremme, og det hele er bare super godt. Og når hun begynder at melde pas på et tidspunkt, så er det, at jeg henter Bravo til at tømme resten. For dem, der ikke har en anden hund, så kan man vælge bare at ryste træet, så de falder ud på fliserne. Og så er de jo nemme at finde, enten for ejeren selv eller for hunden. Hun er helt elektrisk. Det er lige så hun diger i kroppen. Jeg kaster lige nogen ind, hvor hun er. Jeg har igen gang i de her godbidder, der ligger så oppe på grenene. Så som I kan se, så ligger der en der. Der ligger også en herinde. Og så ligger der selvfølgelig også nogen længere om på bagsiden. Efterhånden som hun roder rundt i træet, så vil de jo falde ned. Men der er altså også nogle af dem, hun finder på grenene. Og det fede ved juletræet er jo netop, at der er forskellige niveauer af højder. Det vil sige, der er jo helt nede ved jorden, så lidt højere op, lidt højere op, og så videre. Og nogle gange så kan man være heldig, at de faktisk ligger og balancerer op i de øverste grene. Det er så fint arbejde. Da jeg gav roseord under den øvelse her, der var det kun ved introduktionen til juletræet, hvor hun lige skulle finde ud af, hvad der blev forventet af hende i forhold til, hvordan hun skulle løse opgaven. Det har hun fundet ud af nu. Der er ikke nogen grund til at give hende de roseord. Hun har rigeligt i de godbidder, hun finder. Det er den ros, hun får. Så dejligt at se, som hun går på. Det gode ved, når hun tager sig de her pauser her, det er, at hendes næse nogle gange fanger de her, som sidder op på grenene i yderkanten. Og det gør, at hun får en anden vinkel, og hun lærer at søge opad. Fordi med de arbejdende hunde, så godt nok, så det meste bytte, det er noget, de finder på jorden. Men man kan altså også være uheldig, at der er en fasan eller en and, der lander op i et træ eller en busk eller noget. Og der er det altså de gode hunde, der får dem hjem. Det er de hunde, der har lært at søge opad. Du kan også være udsat for det, når du kaster en dummy, at den så sidder i et træ, men hvor hunden stadigvæk kan nå den. Og der vil man se, at den hund, der kan søge opad, er den, der får den dummy hjem. Se, hvor er det godt. Jeg er stolt af den lille pige. Hvor er det dejligt. En af de klare fordele ved at have vintervalp frem for valp i de varmere måneder er
helt klart, at juletræet holder altså væsentligt længere om vinteren, end det gør her i de varme måneder, hvor nålene de falder af forholdsvis hurtigt. Derudover så har man jo ofte også allerede juletræet fra julen af. Der piller man bare pynten af og lægger ud. Så kan man bruge det. Så i de seneste dage her, der har vi haft brug for lige at lave en meget hurtig budtilvænning, og der har været lidt cry it out method. Ikke meget, men der har været 2 dage i streg, hvor jeg har været nødt til at lade hende være i bur i en halv time ad gangen. Den første gang, hvor vores ældste dreng lukkede hende ud, og hvor han sagde, at hun var ked af det, da han lukkede hende ud. Der tænker jeg nok mest, at det er, fordi min ældste måske ikke har været super hurtig til at gøre det. Fordi da jeg selv gjorde det gangen efter, der var der faktisk ingenting, der havde hun lagt sig til at sove. Der var hun ked af det de første 5-10 minutter. En af grunden til, at jeg var nødt til at gøre det her, det var både fordi, der var nogle planer i kalenderen, men også fordi, at jeg på 3. dagen var nødt til at være væk i 4 timer. Og det er noget længere tid for en hvalp, der ikke er vant til at være lukket inde i et bur. Jeg var ikke så ked af at gøre det, fordi jeg kunne jo se, at da jeg selv var her den halve time her, mens jeg puttede drengene, der startede hun lige med at være ked af det de første 5-10 minutter cirka. Og så var hun egentlig stille og havde lagt sig derfra. Så min forventning til den lange tur i bur dagen efter, var egentlig, at hun måske ville være ked af det de første 5-10 minutter, og så ville hun lægge sig til at sove. Jeg har selvfølgelig ikke haft kamera på til at kunne efterkontrollere, hvordan det er gået i buret, men da jeg kom hjem igen, der var hun i hvert fald godt væk i sin søvn, og jeg fik hende ud med det samme. Jeg startede faktisk med at give hende nogle godbidder, som jeg havde i lommen. Dem gav jeg hende direkte igennem trammerne, lukkede lågen op, gav hende nogle flere, og så kunne jeg så få hende ud lige stille, men hun var faktisk ikke super villig til at komme ud, for hun lå egentlig og sov ganske udmærket. Så det var en fin start. Grunden til, at jeg ikke var ked af at gøre det, det er, fordi hun egentlig er glad for sit bur. Hun sover i det meste af natten, og så går hun også frivilligt ind i det i løbet af dagen. Havde hun nu været ked af at være der efter de her 2 gange en halv time, hun havde været derinde, så det er klart, så havde jeg måske ikke været helt lige så villig til at lukke hende i bur de 4 timer her i dag, som jeg var nødt til. Så havde jeg nok fundet på en eller anden løsning, hvor hun måske kunne passes. Uanset hvad, så er hun i hvert fald glad for sit bur. Hun går stadigvæk frivilligt derind og lægger sig, fordi det er dejligt. Og nu tror jeg, vi skal lade hende være og sove. Jeg sidder og redigerer videoen her, og tænkte, at hvis det har interesse, så har jeg oprettet en playliste, der hedder Viden for grundlæggende dummy-træning. Den tager dig til de videoer, som min mand og jeg er i færd med at lave til den minihundeskole, som rastledelsen for Curly-Coated Retriever udbyder lige nu. Det er nogle videoer, der kommer til at blive ved med at ligge der, og det er rigtig god viden at have i forhold til at træne markprøvehund, og generelt også bare at træne hund. Der er nogle ting deri, som er væsentlige. Men jeg synes, jeg vil anbefale det, og så vælger du selv, om du lige går ind forbi playlisten. Jeg sørger for at linke til den ned i beskrivelsen hernede under videoen, og så tænker jeg, at vi ses derinde.